Velkommen til Glade Film fra første række. I dag har vi besøg af instruktøren Martin Mianar. Og i dag skal vi snakke om den to nye film. Men inden da, synes jeg lige, at vi skal se nogle klip fra de produktioner, du har lavet førhen. Okay. Jeg tager lige bare kort til. Ja, så vi. Var det ikke ham, politimanden? Men hvad laver han her? Han og frøken Brahe er, du ved nok, kærester hedder det vist. De er sgu forbrydere. Men hvad gør vi så nu? De vil jo stjæle alle vores penge. Vi banker dem! Vi løb den vej, ind efter cyklerne! Okay, hør så her. Forstyrrer jeg? Det var ikke så let. Nej, det er ikke så let. Ja. Det er du ret i. Mm. Det er primært film og tv til børn, du har lavet gennem tiden. Altså, hvordan kan det være? Altså, af flere grunde. Dels bliver jeg nødt til at være helt ærlig og sige, at det er lidt en tilfældighed. Fordi det er ikke, fordi jeg sådan har bestemt mig for, at det skal det bare være. Men altså, i og med, at jeg har lavet en del julekalender, jo, for ikke at sige rigtig mange julekalender, jeg tror, jeg har lavet 9, faktisk. Det er rigtig mange. Og de henvender sig jo til hele familien, også børn. Ikke? Så har jeg ligesom på en eller anden måde fået et hul igennem til børnene der. Så har jeg lavet en del børneteater også. For jeg laver også teater. Jeg laver ikke kun film, jeg laver også teater. Mig i avisen, kan I også det? Vi kan ikke, min skølle. Du kan! Hvad er det for to film, du er i gang med at lave nu? Det er to meget forskellige film, vi taler om. Det ene er jo Min Søsters Børn, som er sådan en rigtig familiefilm. Med fest og farve og skæg og ballade og så videre. Ikke? Og den anden film er, hvad skal vi sige, den er også en familiefilm mere eller mindre, og der er også nogle børn involveret, men emnet er en lille smule mere alvorligt, end Min Søsters Børn er. Og hvor Min Søsters Børn er et stor produktion med kæmpe stort filmhold og med fuld udtræk nede i Afrika, der er den anden her, det er sådan en lille produktion med et lille, jeg kalder det et ninja-hold. Det er sådan en ninja-produktion, hvor vi er ikke så mange på holdet, og det er meget mindre kamera, vi arbejder med. Et helt anderledes kamera. Og et meget, meget mindre budget. Men MPK-missionen, den er speciel på den måde, at vi optager 5/6 af den, optager vi her i november. Så holder vi en pause på 2 måneder, og så optager vi den sidste uge på den henne i slutningen af januar. Og ved du hvorfor? Nej. Det er fordi, at i den film, der optager vi faktisk i det reelle MGP, altså Melodi Grand Prix, Børnemelodi Grand Prix show, når det bliver lavet oppe i Jylland. Så vi simpelthen optaget deroppe? På stedet. Under selve konkurrencen skal vi op og optage noget af vores film. Det er jo virkelig virkelighedstro. Ja, det bliver meget virkelighedstro. Så derfor er vi nødt til at vente til showet er der jo. Så hele filmen bliver sådan set optaget her i november, så klipper vi det og gør det klart, og det hele vil være fuldstændig klippet og klart. Så tager vi op til selve MGP-showet oppe i Jylland. Så optager vi, jeg tror det vi optager 3 dage, tror jeg, eller 4 dage, jeg kan ikke lige huske. Og når det så er gjort, så skal vi lynhurtigt klippe det ind i filmen, som så har premiere en lille måned efter. Hvor er du i processen med Min Søsters Børn filmen nu? Min Søsters Børn har jeg faktisk tidligere i dag, hvor vi to sidder her, har jeg tidligere i dag været inde og se anden gennemklipning af filmen. Så det begynder at ligne noget. Og der var hele filmen faktisk, der er ikke alle de der special effects og sådan noget, der kommer senere, de var der ikke endnu, men i princippet så jeg filmen i sin fulde længde og kunne se, at det skal nok blive godt. Hvordan er det egentlig, at skulle introducere børneskuespillere til sådan en film her? jeg vil sige, min søsters børneskuespillerne, de er jo lynhurtigt blevet erfarne. Det er jo deres tredje film, de laver sammen med mig. Så det kan jeg godt mærke, når jeg selv var nede i Afrika og skulle instruere dem det, at de er der bare, ikke? De ved lige, hvad de skal, ikke? Og de er rigtig, rigtig dygtige. MGP-børnene, som vi også har været ude og kaste, har ikke lavet sådan noget før. Så de er mere sådan, som ligesom da jeg startede med Min Søsters Børn, børnene, så mere fra scratch. Og børn er faktisk rigtig, rigtig sjove og gode at instruere. Man hører ellers tit sådan noget med, at instruktører ikke vil arbejde så meget med børn, fordi de larmer på sættet og sådan noget. Nej, det har jeg aldrig hørt. Altså ikke på mit sæt. I øvrigt må børn gerne larme. Altså, jeg synes, børn skal have lov at larme. Fordi børn er børn. Okay. Og hvis ikke man kan holde ud af børn larme, så skal man ikke have med børn at gøre. Det er klart,
at når vi så optager, når vi arbejder, så skal der selvfølgelig være noget disciplin, ikke? Mm. Og jeg plejer altid at sige til børnene, at det er egentlig meget nemt. Når I kommer ind her ind foran kameraet, så er vi på arbejde. Så arbejder vi. Så holder vi en pause, hvor vi går ud på den anden side af kameraet, så kan I få lov til at lave alt det ballade, vel? Og sådan plejer vi faktisk at hygge os ret godt. Hvad tror du egentlig, efter når det er, at du kaster børn til spillefilm og sådan noget? Altså, jeg går efter ægthed. Altså, de er i stand til, at de har kontakt med deres følelser og kan vise dem. Mm. Det er det, jeg går efter. Jeg går ikke så højt op i, om de er gode til sig replikker og sådan noget. Okay. Ja, det lyder mærkeligt, men det er ikke det, fordi i virkeligheden er det sådan, hvis du virkelig mener det, du siger, så kan du også godt sige det. Så kan du også godt sige en god replik. Så jeg går meget med efter, også når jeg prøver med børnene, så prøver jeg aldrig at få dem til at sige tingene godt. Jeg prøver at få dem til at føle det godt, føle det rigtigt. Hvad har du så gjort det her i den her proces med MGP-missionen? Har du været ude og se på børn, som der er vilde med at synge og sådan noget? Ja, det har været en svær casting, fordi vi har både skulle finde børn af forskellige etnisk herkomst, ikke? Mm. Og hende, der skal spille Sausan, skal jo være en pige af tyrkisk afstamning, eller i hvert fald en, der ligner det. Og hun skal have den rigtige alder, og hun skal være god til at spille jo, altså være god til at vise sine følelser osv., og så skal hun kunne synge, som man tror, det er løgn, ikke? Man skal jo tro på, at hun rent faktisk kan skrive og synge en sang, som bliver taget til MGP, ikke? Så det nytter ikke noget, hvis hun ikke kunne synge. Så det har været en svær casting. Selvfølgelig har det. Men jeg har fået den rigtige. Ah, men vi har fået en fantastisk pige. Bare vent og se. Altså, hvor mange uger har I så frem for jer nu til indspillingerne af filmen? Til vi starter. Vi starter om 10 dage, tror jeg. Okay. Ja. Så. Og det er meget spændt på. Vi er også spændte på at se dine to nye film, når de rammer biograferne. Jeg siger tak, fordi du kom i dag. Det var så hyggeligt. Og til jer derude, vi ses næste gang, der er til vi lavede film fra første række. Skal vi have nogle popcorn? Vi kan have nogle popcorn. Jo, så er det.